helt tæt på ansigtet. Ej, hvor er den flot. Det er da sådan lidt fascinerende. Hold kæft, hvor er den flot. Jo, det er det altså. Det er helt vildt. Ej, hvor er den flot. Jeg kan slet ikke koncentrere mig om at filme den. Hold nu kæft. Hvor er den smuk. Vil du have den over? Ja, jeg skal nok have en handske. Ja. Vi kun fanger den. Den bider dig ikke. Hvorfor holder den munden sådan åben? Det er fordi, den er klar. Nå, okay. Den er ikke klar til Nej. det. Nå. Vil vi holde fangerne der? Sådan. Der har vi. Hold fast. Hold fast. Ja, Marie, hold for fast. Nu skal du ud og flyve. Ja. Hvordan går det? Det er fremragende. Kan du ikke tage ham lidt på siden af, hvor du også har ansigtet med? Den sidder helt løs nu. Jamen, så du også så du også får lidt af hans ansigt med. Du kan godt sænke lidt, så du også har lidt. Du kan godt prøve at sænke lidt tættere på dig, så du har lidt. Ja, undskyld. Så sender jeg Jo, hvis den vil. Nå, den er bange. Den ved ikke, det er en helt ny verden. Ja. Hov, det er spændende herude. Hvad? Skal du ud og have et godt liv og fange nogle mus? Du skal ikke slippe dem her. Jeg har, Det